Ja. Hvad skal der ske nu, Koks? Nu skal jeg smage en eller anden muffin. Okay, med frugt i. Hvor har du købt den hen? Et eller andet Center i Greve. Waves. Det betyder bølger. Ja, bølgecenter. I en butik, jeg kan ikke huske, hvad den hed faktisk. Sådan, den er lidt sådan klistret. Prøv at trykke lidt på den, så man kan se, hvordan konsistensen er. Prøv lige at brække den op, så man kan se den. Jeg har ikke set den. Den ser lidt sød ud. Altså, der kunne have været lidt... Den var lidt tør. Den er meget tør. Men den smagte fint. Jeg vil godt kalde de tørre ting. Ja. Så er det noget for dem. Er det en anbefaling? Ja, for dem, der kan lide tørre ting. Der er ikke nogen, der kan lide en tør muffinkål. Nå, ja. For børn er det. Så du gemmer lige resten til... Olivia. Hun ligger der om og sover. For du skal ikke have med den? Nej. Nej, okay. Og ja. Var det det? Ja. Okay. Farvel.